vi trækker op, så vi flugter med fanerne. Vi lærer op med fanerne. Højre! Højt! Se lige ud. Og rør! Tak. Det er lige ud. Der er vel et klomster. Klomster. Følg fanerne.
Træk fanerne an. Alle. Rør. Der er klar til at synge. Alt i Friday. Og der kommer lige lidt harmonika forspil. Alt i Friday, når du går. Veje Gud forhænde, selvom du til målet når, fast i hjertens hænde. Aldrig ej for mørkets magt, hjernerne vil lyse. Mellem fælder på i kamp, skal du aldrig lyse. Ind på alt, hvad du har hæt, byen så det gælder. Er livet ej så svært, døden ikke. Jeg vil gerne sige mange tak, fordi der er så mange, der er mødt op i aften. Det er dejligt at se, at der stadigvæk er nogen, der vil komme. Ellers til en fortsat god aften. Spred af! Marienfilmens lokaler, og god snak. Værsgo, og velkommen.